Sent lørdag aften døde en af Dansk Teaters fyrtårn, Henning Moritzen, i en alder af 84 år. I den anledning sender vi nu en samtale fra november 1995, hvor Henning Moritzen fortæller om sit helt specielle forhold til Holbergs komedier. Her den forvandlede brudgom i forrygende samspil med Bodil Kjær. Ja, lad os se, her har vi slagteren på hjørnet. Nej, han er for grov. Ja, skorstensfejeren. Han er for snavset. Ja, Hildemann! Her har jeg netop sådan her sol. Men fruen, det har jeg set her. Nummer 5. Ja, en ung kapitan på 24 år. Ja, som har et ansigt som en jomfru, og leve så velskabt, og er føjelig og høflig, og elsker den, han elsker ikke til jalousi. Åh, Hildemann, blodet begynder altså at koge ud i mit mave.